Den nye Blue Diamond. En non-stick stegepande med millioner af små diamanter. Det føles som at tilberede mad på en sky. Ingenting sætter sig fast på Blue Diamond. Kan også bruges i ovnen. Kan klare helt op til 450 grader. Blue Diamond holder 10 gange længere. Modstår ridser op til 5 gange bedre. Som den eneste pande har den en smedet bund. Ikke engang en hammer kan slå buler i Blue Diamond. Det er den mest solide pande nogensinde. Den er opvaskevenlig. Den nye Blue Diamond.